Prince har stået her. The Bus har været her. Roskilde Festival, danskernes frirum, ugen om året, hvor alt er tilladt. Roskilde Festival er verdens største midlertidige by med en befolkningstæthed som i Shanghai. 30.000 frivillige hjælper til, mens 200 bands hvert år indtager de 8 scener på Roskilde. Det verdenskendte symbol på festivalen er orange scene, der blev købt til Roskilde, efter Rolling Stones havde turneret med scenen på en lang Europaturné. Henrik Rasmussen har 25 års jubilæum som direktør for festivalen. Normalt holder han sig langt væk fra rampelyset, men i dag er han gæst i Dina og direktøren. Traditionen tro med medarbejderne som publikum. Det blev ingen ende af, de her klapsalver. De kan godt lide dig, var Henrik? Tror de kunne godt lide de klip, vi så her. Det var nogle herlige billeder, ikke? Fantastiske. Ja. Tillykke med dit 25-års jubilæum her, ikke? Tak skal du have. Man kan sige, du er garvet på en måde, men så er du også jomfruelig, eller lad os bare sige uerfaren, når det kommer til at være med i sådan noget her. Det er rigtigt. Altså, jeg er garvet med hensyn til at lave festival, og jeg er meget lidt kendt i offentligheden. Ja, du er simpelthen ikke i medierne. Du er den hemmelige direktør. Ja, jeg har aldrig rigtig haft noget ønske om at komme i medierne. Jeg synes, det er vigtigt, at de folk, der er i medierne, de er rigtig gode til det. Og det synes jeg, de har været dem, vi har som talsmænd. Men så er det også vigtigt, at vores frivillige kommer frem, og man kan se, at det her det bliver ikke bare lavet af en enkelt person eller få personer. Så det har altid været vigtigt for mig at holde mig lidt i baggrunden. Altså, det tog også 7 lange og 8 brede at få dig med i den her. Ja, det er rigtigt. Det tog et par måneder. Jeg skulle sådan lige beslutte mig for, det havde noget med datoen at gøre, men nej, det kunne jeg jo altid pakke det ind under, men det var det vel ikke. Altså, det var et spørgsmål om at sige, at det vil jeg gerne give slip på en lille smule af mig selv ved at gøre det her. Hvad var det for overvejelser, du så havde? Jamen, for det første, hvad kan hun finde på at spørge om? Det er jo selvfølgelig den første del af det. Skal man stå der til offentlig skue, så er det jo rart at vide, at den, man sidder overfor, også er en, der sådan behandler en bare nogenlunde ordentligt. Ja, jeg kendte dig i forvejen, og havde set dine udsendelser. Så det har du en fornemmelse af, at jeg gør? Så det har jeg en fornemmelse af, at du gør. Ja, det håber jeg, du gør. Det forventer jeg, at du gør, sådan vil jeg sige det. Men det er også et spørgsmål om, jeg har ikke det der gen og det der behov for at være forsiden af aviser. Det må jeg sige. Det er ikke lige mig. Jeg kan godt leve med at blive interviewet, jeg kan godt leve med at blive fotograferet osv., men det er ikke noget, jeg søger. Jeg har tænkt på, hvad tøj du vil tage på i dag, ikke? Ja, altså, jeg tog det tøj på, jeg ville tage på, fordi i dag, der er det den dag, det nu er. Og det er altså pænere, end det plejer. Er det ikke rigtigt? Nej, men der er længere ben på, fordi sidst du så mig, der var det jo sommer og fantastisk vejr. Ja. Der havde jeg kort ben. Det er sådan set nok den eneste forskel. Altså t-shirten plejer at være lidt krøllet, ikke? Nej, men der er stadig logo, ikke? Jo, det er der. Så, Jeg skal lige høre medarbejderne. Er I tilfredse med Henriks udseende? Her i dag lige nu? Okay. Det er sgu i orden. Nå. Hvordan føles det? Jeg synes, det er rigtig, rigtig fint. Altså, de fleste af dem har, eller i hvert fald en del af dem har også set mig som langhåret og skægget og i alt muligt. Mange udgaver? Mange udgaver. Ja. Jeg kan også, hvis det havde været det, jeg skulle i dag, skulle jeg sagtens have jakkesæt på. Jeg ville have set knaldgodt ud i et jakkesæt, altså. Ja. Så, men det kommer lidt an på omstændighederne. Altså, du ser sgu godt ud. Jeg vidste, det var dig, der kom, så jeg tænkte, jakkesæt, det holder ikke. Hvorfor ikke? Nej, altså det er jo heller ikke sådan, jeg går til hverdag. Men du ligner jo ikke en revisor, som jeg jo ved, du er. Nej, det er rigtigt. Jeg har arbejdet som revisor i rigtig mange år, men jeg har sgu nok aldrig lignet en egentlig revisor. Jeg kan mærke revision for 100 år siden nærmest. Arbejdede mange år som revisor. Kom ind i mit job her, fordi jeg på en generalforsamling, det er jo en forening, som er grundlaget for det her. Så på en generalforsamling var der en, der manglede en revisor, og så kigger man ned på mig nede i hjørnet og siger, du dernede i hjørnet, du skulle da noget med økonomi, og så blev jeg valgt. Og så kan jeg forstå, at du har været med alle årene. Altså de samtlige 42 festivals, der har været afholdt, der har du været der. Det er fuldstændig rigtigt. For du stod der 16-årig, charmerende ung mand, ikke? Det er nemlig rigtigt. Og så blev du frivillig? Der blev jeg frivillig. Jeg arbejdede i informationen i nogle år, begyndte at arbejde sådan lidt mere intenst i organisationen hen over året, og så var jeg bare grebet af systemet. Og så blev du direktør, og så må jeg bare spørge dig, hvad er det, den her festival kan? Jamen, den kan flytte folk. Altså, for mange er det en manddomsprøve at komme på Roskilde Festival. Der bliver man sluppet fri af sine forældre på et eller andet plan. Ja. Du kommer ud og får lov til at opleve sig selv og gennemleve sig selv i nogle få dage eller en uge, hvis man kan holde til det. Så det er en del af ens liv, man skal have været der. Altså, det er meget, meget få mennesker og meget få unge mennesker, vi møder i dag,
som ikke har været på Roskilde på et eller andet. Hvordan forandrer det, altså du siger, det forandrer Jamen, folk? det forandrer folk den måde, man er på over for hinanden derude. Det vi gør ved miljøet, det vi gør ved musikken, det man gør ved de oplevelser, man får derude. Det man gør ved at være en del af et fællesskab, når man er derude. Ja. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Bliver man et bedre menneske af det? Det gør man helt klart. Og Man bliver i hvert fald et anderledes menneske, og på den led håber jeg også, man bliver et bedre menneske. Ja, hvad er det for input? Altså, du siger noget med miljøet og noget med fællesskab. Jamen, det er meget svært, fordi det er en totaloplevelse. Det er en fantastisk stor kulturbegivenhed, som bare har det hele. Inklusive fællesskab og oplevelserne sammen, og hvem man står og oplever noget med. Og når man går derude, altså den måde, man behandler hinanden på, den er også væsentligt anderledes, end den er ude i resten af samfundet. Du vil også kunne gå ud og se folk med store biler, med store jobs, som stiller deres store biler, smider deres jakkesæt, klæder sig om i almindelige, jeg vil lige sige, fritidstøj, cowboybukser og shorts, og så vælter de sig i festivalen i 8 dage, og de har det helt fantastisk, og når de går derfra, så har de udlevet en hel masse ting, og så kan de ligesom klare 360 dage mere i det hårde liv. Så altså, du siger manddomsprøve. Altså, man kan også være hetero og så bøsse på festivalen. Og, det kan man sagtens. Ja. Ikke? Man kan være håndværker og så gå i damesøj. Det er svært at være det samtidig, men man kan godt være begge dele. Ja, men er det også en del af prøven der? At man Jamen, kan... det er jo også en del af prøven. Det er ikke nødvendigvis, fordi det er the main issue, men det er også en vigtig del. Stiller du selv op i nøgenløb, for eksempel? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg faktisk ikke. Det gør du dog ikke? Nej, det gør jeg dog ikke. Altså, nu er det jo, fordi jeg arbejder, ellers havde jeg selvfølgelig gjort. Det havde du. Men mit største problem er, at jeg ikke så god til at løbe. Nå, det er ikke det med at være nøgen. Bare klæd dig af, du. Jamen, det er aldrig for sent. Nej, jeg er største sponsor her, Tuborg. Vi tager lige en tår, ikke? Skål. Nøgenløb. Ja, men fruen sidder også lige bag ved det. Men altså... Jeg tror ikke, hun havde noget imod det, hvis det er det. Nej, hun må have set det før, ikke? Jeg håber, det er det. Men altså, nu tænker jeg, det der med det må jo ligge i din jobbeskrivelse, at du også er rundt på andre festivaler. Det er helt sikkert, ja. Ja. Og der tænker jeg, der kommer jo som Roskilde Festival, ikke? At du kommer og præsenterer virksomheden udadtil. Ja. Og der har jeg snakket lidt med dine medarbejdere, og siger de, at det gør du på en måde, hvor du virkelig går op i, at man har etikette, og der er en form for god opførsel i forbindelse med at komme ud som Roskilde? Eller siger de, at du er en gadedreng, der laver numre? Ja, nu er problemet, du kan nok finde begge dele. Men jeg vil sige... Hvad tror du mest, man kan finde? Jeg tror mest faktisk, man kan finde, at jeg opfører mig ordentligt. Men jeg vil også tro, at du kan finde... Det var ellers ikke det, jeg havde hørt. Det synes jeg faktisk, jeg gør. Altså, jeg synes også, der er en forpligtelse i at have det job, jeg kan godt se det på dig. Ja, men altså... Hvad tror du, jeg har hørt? Jeg tror måske blandt andet, du har hørt, at jeg var på Skanderborg nogle gange og lave nogle ting. Og hvad for noget? Ja, blandt andet måske. Hvad blandt andet måske? Hvad for noget? Når man er til fest, så er man til fest. Jamen, du er på arbejde ude og lave research, ikke? Men jeg vil sige, at i de sidste rigtig mange år, så når vi er ude, så er vi faktisk så er vi rigtig gode til at få noget ud af det. Og man får ikke noget ud af det, hvis man ligger i en eller anden sump et eller andet sted. Nej, det var heller ikke det. Nej, okay. Men altså, de beskrev dig som gadedreng, ikke? Jo. Og nu vil jeg så godt spørge dig lidt på... Det tager jeg altså som en kompliment. Jamen, det kan jeg da godt forstå, ja, altså. Prøv at høre, vi er jo ikke på ØK, vel? Nej, det er det. Der har jeg faktisk arbejdet rigtig mange år. Ja, det ved jeg da. Ja. Men altså, nu skal vi tilbage til gadedrengen. Ja. Jeg kan forstå, at du godt kan lide at sådan tjekke foranstaltningerne ud, ikke? Kan man komme ind der af de hemmelige indgange? Det gør jeg mange steder. Du vil ind med dine biler og jeg vil meget gerne. Ja, altså, vi har været på Woodstock til 25-års jubilæum på Woodstock, hvor det lykkedes sammen med gode medarbejdere at komme ind og holde bag ved deres scene, for vi skulle se, om vi kunne. Hvordan gjorde du det? Jamen, det er et spørgsmål om at sige de rigtige ting de rigtige steder. Er det sådan noget med, at vi kommer med... We just flew in from Denmark this morning. Det virker fantastisk, når man er i USA. Fra Danmark? Okay. Det er langt væk, ikke? Ja. Så må det være rigtigt, når vi siger, at vi skal ind her. Ja. Jeg har faktisk også gået rundt på Roskilde Festival med et midtfyns armbånd og komme ind stort set alle steder. De var samme farve, det pågældende. Det var røde armbånd, det pågældende år. Okay, så du skulle rundt og teste og jeg havde været på Midtfyn, og så tænkte jeg, da jeg kom tilbage, det ligner vores der, så tror jeg vores eget armbånd af, og så gik jeg bare rundt og viste det der, kom ind rigtig mange steder. Men ikke skal ud bagefter til nogen? Nej, ikke skal ud bagefter, fordi nogle gange kan det jo også være, fordi nogle af vagterne rent faktisk har set mig stå til at fortælle noget til nogle frivillige eller gøre et eller andet. Så man skal også ligesom passe på, at man ikke er for smart. Ja, men du er heller ikke en, der skælder ud ret meget, kan jeg forstå. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Men hvad kan få dig i det slags røde felt der? Jamen et eller andet, som jeg ikke synes er i orden. Altså noget, jeg har bedt om, skal ske, og som ikke sker, og hvor jeg har bedt om det mange gange på en pæn måde, og sådan noget, så kan det sgu godt være, at jeg bliver lidt hissig til sidst. Jamen, og så har jeg kunne forstå, at hvis man sender dig et oplæg og gerne vil have noget sparring, nogle input, og der lige skulle være et par stavefejl, så kan man få en mail tilbage, og der er ikke kommet nogen input. Til gengæld, så får man at vide, at der ikke er nogen korrektur. Ja, det er rimelig kendt for. Ja, det er du kendt for? Ja, det tror jeg, ja. Men det betyder, og det er selvfølgelig blevet et problem, at folk faktisk lader være med at læse
selv læse korrektur på det, de sender til mig, for de ved, at jeg retter det ikke. Men okay, og det er jo så en bagdel, kan man sige. Ikke? Så det er derfor, jeg engang med siger, nu har I fandme lige taget sammen. Kunne I ikke lige læse det igennem, inden I sender det? Og det var ikke derfor, der gik så lang tid med at svare mig? Nej, jeg kan ikke huske, der var stavefejl i det, du sendte. Nej, det kan jeg ikke. Nå, okay, det er jeg glad for. Ja. Det kan jeg da lige tjekke efterfølgende. Det kunne ligne dig. Ja, nej, det havde ikke noget med det at gøre. Ja. Men altså, du kan godt blive... Du gider ikke tjusk, altså det kan jeg forstå. Altså, ikke? Hvis der er fejl i PowerPoint synes, eller et eller andet lille... På den led er jeg jo gammel. Altså, jeg synes simpelthen, det danske sprog, det er ved at blive totalt spoleret. Altså, når jeg sms'er med min datter, og hun ikke gør det på dansk, men på sms-sprog. Det ved hun godt, skal hun bare lade være med. For det første kan jeg ikke læse halvdelen af det, fordi jeg ikke er vant til det sprog. Og for det andet, så synes jeg, at vi skal værne en lille smule om det danske sprog. Ja. Jeg kan forstå, at du går op i en del her. Altså, jeg ved, du er administrerende direktør, men han kan godt blande sig lidt. Blander Henrik sig i lidt af hvert? Kom frem med de skilte der. Han blander sig. Du blander dig, Henrik. Der er ikke nogen, der siger nej. Det kan jeg sgu ikke. Kan du det er ikke nogen ledende spørgsmål, du stiller. Det er meget korrekt journalistisk, og med en øl i hånden. Ja, det kan jeg godt lide. Nej, jeg blander mig i mange ting. Altså, vi har faktisk inden for det sidste år, eller jeg har arbejdet rigtig meget med en strategi, der gør, at vi i ledelsen, som nu er blevet til en direktion faktisk i år, skal lade være med at blande os så meget i alt det praktiske, fordi der er nogen, der er bedre til det end os. Det kan godt være, at vi har mere historik, og dermed også mere erfaring, men vi skal lave det, som vi er bedst til hver især. Ja. Og i direktionen skal vi fremover arbejde rigtig meget med strategi, og det betyder, at der er rigtig mange praktiske opgaver, som skal gøres af andre, og som skal yderst til led. De skal træffe nogle beslutninger. Det bliver de rigtigste beslutninger på den måde. Men så skal jeg også høre lidt til din ledelsesstil. Altså, hvad går du op i som leder? Hvad synes du er vigtigt? At folk har det godt. At folk har det godt? Ja, det vil jeg sige, det er det vigtigste. Den her arbejdsplads er jo delt i to. Vi har nogle folk, som kommer her, fordi de skal tjene penge, fordi de skal kunne forsørge en familie. Ja, det er dem, der sidder her, ikke? Det er det faktisk ikke. Det er 2/3 måske af dem, der sidder her, og så er der også en masse frivillige, faktisk. Og de frivillige, det er dem, som gør det, fordi de synes, det er sjovt i deres fritid. Alle synes forhåbentlig, det er sjovt, men de gør det i deres fritid. De kunne lige godt spille fodbold, mødes 2 gange om ugen, spiller kamp i weekenden, men de laver festival i stedet for. Ja. Klokken 16, der kan de møde ind, fordi der har de passet deres normale lønnede job. Og så kommer de ind og laver festival, men de andre her, de går da ikke hjem klokken 16? Nej, det gør de nemlig ikke. Nej, og det er jo det, der er helt specielt ved denne her arbejdsplads, det er, at man løfter sine opgaver. Man har ikke en 37-timers uge, det er der simpelthen ikke nogen, der har. Nej. Og du sender også mails rundt kl. 2 om natten, kan jeg forstå. Det kan jeg godt finde på. Ja, men jeg har også gjort meget ud af at fortælle folk, at jeg forventer ikke, de svarer mig. Så da Susanne, som jeg så sidder der, hun den anden dag rent faktisk svarede mig, da klokken den var 2:30 eller 2 eller sådan noget. Så hvad fanden sidder du op for og kigger på mails? Det skal hun jo ikke. Det var godt som empatisk. Jamen det må være måden at agere på, ikke? Fordi jeg havde jo ikke forventet at få et svar før op i næste formiddag. Ja, men det er rigtigt. Altså jeg arbejder, når jeg arbejder. Det kan lige så godt være om formiddagen, som det kan være midt om natten. Ja. Men det er ikke noget med på stoffer og sådan noget, vel? Nej, det er sådan set ikke nødvendigt. Jobbet i sig selv er adrenalingivende. Ja, men de siger også, at du har meget energi. Altså, det er et damptog, der kommer ind. Altså lige før det er damp. Det kan også godt være, det er på den forkerte side. Noget opmærksomhedsforstyrrelse, tror det tror jeg har. Altså, jeg kan ikke holde ud og sidde ret lang tid stille. Jeg kunne mærke det, inden vi gik i gang. Der sad du simpelthen og... Ja, altså, der skal ske noget. Altså, det der med, hvor vi bare sidder og venter på et eller andet, der kommer om lidt. Du havde da en udsigt. Ja, det er da en nydelig, ikke? Men altså, jeg kunne jo godt have noget at lave et eller andet i 10 minutter. Så, ja, det er rigtigt. Ja. Jeg har ikke nogen spørgsmål lige nu. Nej, okay. Vi har da ikke travlt. Nej, overhovedet ikke. Vi skal ikke nå noget. Jeg har hørt, du bliver kaldt for Beostageren. Ved du godt, hvorfor du bliver det? Jamen, det gør jeg jo, fordi jeg kommenterer alt og snakker med på hvad som helst. Men til gengæld så er det vigtigt, at det jeg siger, det er kompetenssnak. Det gør det ikke så meget. Det hørte jeg så ikke noget om i den sammenhæng. Nej. Vi skal ind på noget alvorligt også. Ja. Skal vi ikke det? Jo. Skål. Skål. Ja, men du har jo en humor. Altså, det kan jeg jo forstå. Altså, der er jo en benhård ledelse, men der er også fis og ballade. Det skal der være plads til. Altså, det vil jeg sige, som leder kan det sgu ikke være alvor alt sammen. Jo, det kan det godt. Det skal være alvorligt, det kan man gøre. Man skal stå inden for de beslutninger, man træffer, men man kan gøre det på mange måder. Ja. Og jeg synes, det er vigtigt, at folk skal være glade, når de kommer på arbejde. Ja. Det kræver også en smule humor. Hvordan giver du den energi videre? For det har jeg hørt, du er god til. Ja, det tror jeg, men det tror jeg bare, jeg gør ved, at jeg er så energisk, som jeg selv er, og løser mine opgaver på den måde, jeg gør. Og i videst mulig omfang, synes jeg er blevet rimelig til at drage folk med ind i beslutningsprocesser osv. På et tidligt tidspunkt. Men du er også god til at uddelegere ansvar. Altså har du på den tillid til, at hvis man kommer her og vil arbejde for dig, så vil man det af hele sit hjerte? Helt sikkert.
Og ellers så finder vi ud af det niveau, man kan være på. Altså, der er jo ikke nogen, der kommer ind i det her hus, som vi ikke kan finde plads til. Er det rigtigt? Ja, det mener jeg simpelthen ikke. Det vil vi altid kunne. Så kan det være, at det er jo noget, man siger, det havde jeg sgu ikke lige forventet. Det var så ikke folk det, kommer nærmest selv og siger, hey, jeg vil gerne være en del af det her? Vi har rigtig, rigtig mange, der kommer. Det gælder både på folk, som ønsker at få et job, hvor vi får uopfordrede jobansøgninger. Det er lidt sværere, fordi dem har vi ikke så mange af. Nej. Men især på det frivillige, det er det, vi lever af, at folk har lyst til at være med. Hvordan får du det bedste frem med dine medarbejdere? Jamen, det gør jeg ved at gå forrest. Og ved at få dem placeret ind de rigtige steder, så det, de laver, det kan de lide at lave. Og de kan se, at det, de kommer med, det bliver en del af en helhed. Og de kan se det ude på festivalen, og det har jeg lavet. Hvad kunne det være et eksempel? Jamen, alt, der bliver lavet derude, er jo lavet af frivillig ulønnet arbejdskraft. Ja. Det vi andre gør, som har det som vores dagligdag, vores lønnede dagligdag, det er, at vi lægger nogle rammer. Ja. Og så kommer der jo helt fantastiske frivillige og fylder de rammer ud. Den dag, de frivillige ikke er der, så er der ingen festival. Nej. Så det er alfa og omega. Så derfor, er 30.000? Vi har cirka 30.000 frivillige, ja. Okay. Altså, jeg har en ting, jeg har svært ved festivalen. Kan du gætte, hvad det er? Ja, toiletterne. Ja, det er var det det? Ja. Shit, det kan jeg faktisk ikke forstå, fordi vi er de sidste cirka 2 år har vi fået ros for vores toiletter. Okay. Det har været et indsatsområde, især toiletter for piger. Ja, det er faktisk okay. Måske er det så mandtoiletter. Ja, det kan være, at du er gået forkert måske. Det kan man ikke afvise. Nej, det er noget, der skal gøres noget ved. Ja, men det lugter af tis. Ja. Nu er det rigtig, rigtig svært at undgå, medmindre der er rengøring efter hver enkelt person, og det er lidt svært at gøre. Men det er faktisk et indsatsområde, fordi det er noget, som det skal sgu bare være i orden. Altså, så hvad gør I ved det? Altså, et spørgsmål om flere toiletter og bedre rengøring. Ja. Simpelthen. Og det kan være, at vi bliver nødt til at samle toiletter i en lidt større enhed, så man skal gå lidt længere til gengæld, når man så kommer til dem. Jamen, så har de højere kvalitet. Det synes jeg lyder som en god idé. Det vil jeg måske godt ind over. Det er i orden. Ja. Men altså, så i går, det synes jeg var lidt hyggeligt, så fik jeg en hilsen med til dig. Det er ikke en, du kender, men det var en, jeg stod i København og kom i snak med en pige. Og så havde hun set det her program med en af de andre direktører, og vi talte om det, og så sagde han, i morgen der skal jeg så møde Henrik Rasmussen ved Roskilde Festival. Så lyste hun op, jeg elsker Roskilde Festival næste år, det 10. gang, jeg skal der hen, og så sagde jeg, men så skal du så ikke stille et spørgsmål. Jo, sagde hun, hvad er der af nye grønne initiativer? Det var virkelig blomsten af Danmarks Ungdom, der stod der. Hun roste de grønne initiativer, men hun sagde, I er ikke gode nok til at gøre opmærksom på dem. Nej, det har hun faktisk fuldstændig ret i. Vi er faktisk den festival i verden, der har været grøn længst, hvis man kan sige det sådan. Ikke bare grøn Tuborg? Ikke bare grøn Tuborg, faktisk grøn på rigtig, rigtig mange miljømæssige områder. Men, og det er faktisk noget, vi diskuterer i øjeblikket, hvor dårlige vi er til at kommunikere det. Okay. Vi har fået en grøn pris ved Midem i Cannes for et par år siden, for at være den mest grønne festival. Men det er jo branchen, der går ud og laver en hel masse tester og siger, hold da op, hvor er I dygtige i Roskilde, ikke? Men gæsterne, de ved det ikke. De når ikke og det er et spørgsmål om at få det kommunikeret meget bedre ud. Og det gælder både på maddelen, må man sige, at vi er pisse gode til økologisk mad. Og der er ikke det, man ikke kan få. Økologisk fastfood og lige præcis. Vi er gode til at købe den rigtige strøm ind. Vi har faktisk et område, som er sustainable, en scene, hvor man gør det, man i dag kan, eller så langt man overhovedet kan komme i relation til lys, som vi har masser af her. Det kan man gøre på mange måder, og det kan man også gøre med noget, som er rimelig strømbesparende. Så roste hun et af de grønne projekter, I havde på festivalen. Det kan du ikke gætte, hvad er vel? Nej, nu er der rigtig mange. Nej. Ja, okay. Hun var så god til at gætte før. Kniv og gaffel. Altså hun synes, at det, at I havde brugt majs. Ja, majsstivelse. Majsstivelse til at lave kniv og gaffel i stedet for plastik. Det er faktisk tilbage i, jeg tror det er omkring 91-92, vi første gang gør det. Ja. Også der var det et test. De første, der blev lavet af majsstivelse, dem havde vi håbet kunne blive komposteret. Det havde vi fået at vide, kunne, for de jo lavede noget, som kan forgå i jorden. Ja. Det viser bare, at der ville gå cirka 10 år, før de var væk, så det var altså måske ikke så meget. Så det kan de nu jo, hvis men det kan de faktisk nu, så man kan sige, vi er et testlaboratorium for meget af den slags, fordi der går rigtig, rigtig mange ting igennem vores festival. Så hvis man skal teste for eksempel kniv og gafler, så er det fandme i en ordentlig dimension, det kommer, ikke? Jo. Jamen, jeg tænker også noget, jeg synes, du godt kan være stolt af. Det er da, at I for år tilbage fik en pris for en af Danmarks største ledelsesbedrifter siden 2. verdenskrig. Det gjorde vi for et par år siden, for 3 år siden, tror jeg. Vi fik prisen for en af de 12 største ledelsesbedrifter siden 2. verdenskrig. Ja. Og det fik vi sammen med Lego og Mærsk Møller og nogle af de rigtig, rigtig store virksomheder. Det var vi faktisk glade for. Ja. Vi er sgu, for at være det helt ærligt, ikke så meget for priser og sådan noget, men lige præcis den, som vi fik for den måde, vi leder på, og den måde, vi især leder vores frivillige på, den måde, vi samarbejder med en hel masse forskellige for at få det her til at fungere en uge om året.
Så den var vi faktisk rimelig stolte af. Ja. Og jeg kan sige, at det var mandag morgen, hvor der var, jeg tror, det var en 10-12 professorer, der var sat ned og skulle kigge på en hel masse virksomheder i Danmark, og skulle vurdere dem ud fra et ledelsesmæssigt aspekt. Så det var sgu okay. Men I har de der forskellige bundlinjer, ikke? Vi kører efter et princip, vi kalder økse, som er økonomi, kultur, kulturelt, socialt og etisk. Ja. Og det er de bundlinjer, vi gerne vil have. Vi vil gerne have, at der bliver leveret noget på alle bundlinjerne. Ja. Nu starter den med øget. Det er ikke, fordi det nødvendigvis er det vigtigste. Nej, det er lige så vigtigt, at det er socialt godt, det vi laver, at det betyder noget for folk, at det flytter folk. Ja. Vi arbejder rigtig meget med, at når vi skal underholde folk, så skal vi ikke bare underholde dem passivt, sådan, så de kommer ind, bliver underholdt og går hjem, og så er de... Ja, det var det. Vi vil gerne lave buler i universet. Vi vil gerne lave store buler, hvis vi overhovedet kan det, men vi vil i hvert fald gerne flytte folk med alt det, vi laver. Ja, jeg kan også forstå, at de senere år, der er sat fokus på asylansøgers forhold. Det er korrekt. Hjemløse. Ja. Og I gør det ikke bare ved at donere penge, I inviterer også nogle for eksempel asylansøgere ind på festivalen? Ja. Altså, vi kan jo ikke redde verden, forstået på den led. Den økonomi, vi tjener på festivalen, kan vi give til godgørende formål. Men jeg tror, det er meget, meget vigtigere, at vi får peget på nogle af de problematikker, der er i verden. Og nogle af de problematikker, som lige pludselig er blevet meget, meget synlige i Danmark, det er for eksempel hjemløsheden. Ja. Altså, det er sgu ikke ret mange år siden, at vi så den første hjemløse i Danmark. Hvor ellers så er det noget, vi er vant til at se, når vi var i Paris eller i London, så lå de og sov på gaderne. Så det er blevet værre? Det skete sgu ikke i Danmark. Nu er det også i Danmark, så det er helt klart blevet værre, ja. Hvad synes asylansøgerne? Altså, har I efterfølgende haft rigtig god kontakt med dem, og de var de glade for at være på festivalen? De har været helt vildt glade, fordi de pludselig blev opfattet som en integreret del af samfundet, hvis man kan sige det sådan. Ja, nu så jeg lige i TV-avisen i går, at mange jo ikke føler, at de er det. Ja, men det vi ligesom prøvede at sige, jamen I er her jo. Kom nu ud og vis, I er her. Vær med. Vi havde dem på festivalen og arbejdet på festivalen. Og så på den led, det synes jeg har været rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det er den måde, man kan gøre det på, for vi kunne bare give dem nogle penge. Ja. Og så blive ude på centrene, ikke? Tilbage i 2000, der dør der 9 mennesker på Roskilde Festival. Ja. Det må være den sværeste ledelsesopgave overhovedet i din tid. Det var helt klart den sværeste, og vi skulle træffe en beslutning meget hurtigt, om vi gennemførte festivalen på det første. Ja. Om vi nogensinde lavede festival igen. Ja. Jeg vil sige, efterfølgende set i bagspejlet, så er jeg rigtig glad for de beslutninger, vi traf. Ja, I gennemførte? Vi gennemførte. Det havde været en katastrofe, hvis ikke vi gjorde det. Det viser sig, at der var jo mange mennesker, der overhovedet ikke anede, at der var sket en katastrofe på Roskilde Festival. De fandt ud af, at de kom hjem. Ja. Altså mange dage efter. Fordi jamen, derude, der var de jo i deres egen verden. De var en del af deres eget lille samfund og så videre. Og de havde ikke lige været i nærheden af orange scene. Så de kunne være på alle de andre scener, og ville ikke have mærket noget til det. Hvad gjorde det ved dig? Ja, det var jo uskylden, der fik et ordentligt hak i tuden. Vi var sikre på, at vi var verdens sikreste festival. Det kunne ikke ske på Roskilde. Det gjorde det, og i den grad, kan man sige. Så det var rigtig svært at komme igen. Men vi overvejede, og vi vurderede, at det vi lavede, det var så vigtigt for kulturen og for alting, at vi var nødt til at prøve, om vi kunne. Om ikke andet, så bare prøve én gang. Så kunne vi lave 2001, og så kunne vi efter 2001 beslutte aldrig mere. Men jeg vil også sige, at det der skete, det var, 2000 er jo skelsættende år. Selvfølgelig på grund af ulykken, men inden da, der var der rigtig mange medarbejdere, der sagde, 2000, nu har jeg lavet festival i rigtig mange år. Ikke mere. Nu slutter jeg her, og så tager jeg 2000 med, og så er det ligesom, så har vi sat en pind i. Så kunne vi finde nogle nye. Men der var faktisk ikke en eneste, der stoppede, fordi det kunne man ikke stoppe med. Altså, vi var nødt til at komme videre simpelthen, og dokumentere, at det kan vi. Det er et sammenfald af uheldige omstændigheder, som helt ulykkeligt ender i det ender. Har det forandret noget inden i dig? Eller noget, ja, det har det jo. Altså, man laver ikke et arrangement, for der er nogen, der skal dø af det. Men altså, det gør man jo ikke. Så det var ikke så sjovt. Og vi er nogle stykker, der bruger tid på det stadigvæk, altså, og man tænker på det i ny og næ. Så på den led, der sidder det der, det gør det resten af dagen, og det sidder der også, når festivalen går i gang, hvor man tænker, nu har vi alle de her mennesker samlet. Nu må vi bare håbe. Og jeg ved godt, der er 100% styr på det, men det sidder jo et eller andet sted bare ude alligevel. Men du har sluppet det, ikke? Altså, den der skyld, eller hvad tanker, hvad man kunne have gjort? Jeg ved ikke, om det var en skyld. Altså, det er det jo nok et eller andet sted, fordi man har jo samlet de mennesker, men det er ikke en skyld alligevel, men det er noget, der ikke måtte ske. Så på den led kan man sige, der tænker man sgu på det alligevel. Ja. Hvordan er I så kommet videre?
Jamen, vi er jo kommet videre ved, at vi har en fantastisk samling af medarbejdere, som bare vil det her og vil det her. Det er jo efterhånden, nu vi laver nummer 13 festivaler efter 2000 nu. Altså, vi laver festival nummer 43 til sommer. Ja. Og jeg er da glad for at se i bagspejlet, at vi fortsat, fordi det har været nogle forrygende festivaler, der har været efter den tid, og vi har jo givet så mange mennesker så meget, så det havde været synd, hvis vi var stoppet på det tidspunkt. Men jeg tænker også, at det virker jo virkelig som om, der er et sammenhold blandt mennesker på Roskilde. Der er et fantastisk sammenhold blandt mennesker. Der er et sammenhold blandt vores publikum i større og mindre grupper. Det er der også i vores medarbejdere. Er du så selv, altså føler du dig som festivalgæst? Kan du nyde det? Eller nej. Hvordan er det at være stor som hovedarrangør? Nej, det på den led bliver det, når du er derude. Der synes jeg, ansvaret er så stort, så det bliver et arbejde på den led, men det er jo verdens fedeste arbejde. Du laver noget, der fungerer i cirka en uge, og det skal fungere i den uge. Du har ansvaret for 130.000 mennesker. Det er en af de største byer i Danmark. Som, hvis du køber og kigger i dag, så er der en græsmark, der er ikke en skid derude. Og det starter, vi bygger op, får byen til at fungere og fjerner den igen efterfølgende. Her til sidst, der vil jeg så godt have dig til at beskrive the Roskilde moment, altså øjeblikket der, hvor der er 70.000 eller 130.000 er det faktisk. Jamen, der er flere øjeblikke, fordi der er øjeblikket om torsdagen kl. 17, når vi lukker dørene op, hvor publikum har ligget fra lørdag til torsdag i deres lejre, holdt fede fester og så videre, og bare ventet på momentet, som er torsdag kl. 17, og op med dørene, og så bare derinde af. Og så kører festen ellers frem til søndag. Træder du så ud fra kontoret og kigger ud over mængden? Nej, det er vigtigt for mig om torsdagen at se, når publikum kommer løbende ind og se den glæde, det giver. Men i dagene op til, at vi jo meget rundt for at se, hvordan det går. Hvordan har I det? Har I det godt ude på campingen? Det virker så åndssvagt. Det er 130.000 mennesker, så går han også ud og hilser på dem. Nej, men jeg cykler rigtig meget rundt og ser om ikke fordi jeg kan ikke gøre noget ved det, men jeg kan mærke det, at folk de har det fantastisk. Og det i sig selv, det er nok til, at man tager et år til. Ja. Det virker også, som om du får en lille... Altså, at du bliver berørt, eller du bliver... Jamen, det er et fantastisk job. Fyr, følelserne. Altså, jeg tror, jeg kunne være leder af alle mulige mærkelige steder, uden de store problemer. Jeg kunne sagtens være direktør i nogle af de store virksomheder i Danmark. Det havde jeg nok også været, hvis ikke jeg lige havde været på det sted, jeg nu var en given dag i løbet af 80'erne. Så havde jeg udviklet mig til et eller andet, fordi jeg tror stadig, jeg har ledergenet i mig. Men jeg tror sgu ikke, jeg kunne få noget bedre job. Jeg kunne have fået et meget mere vellønnet job et eller andet sted. Jeg kunne have lavet noget helt andet. Men det her, det er verdens drøm. Så det er bare fantastisk. Det er godt. Tak for i dag. Så må I godt klappe. Gå ind på Facebook og vær med i samtalen.